Den gang jeg drog afsted, den gang jeg drog afsted, min pige ville med, ja, min pige ville med. Det kan du ej, min ven, jeg går i krigen hen, og hvis jeg ikke falder, kommer jeg hjem igen. Ja, der var ingen far, så jeg blev her hos dig, og derfor vil jeg slås sammen med pigerne, der stoler nu på mig. Og derfor vil jeg slås som tapper landsoldat. Hurra, hurra, hurra. Min fader og min mor, min fader og min mor, de sagde disse ord, ja, de sagde disse ord. Når dem de stole på, i krigen måtte gå, hvem skal pløje markerne, og hvem skal græsse slå? Når tysken ellers kommer, beklager jeg enhver, for ellers kommer tysken og hjælper os dermed. Og derfor vil jeg slås som tapper landsoldat. Hurra, hurra, hurra. Så ikke helt ud, som om den så mig, men jeg var rimelig tæt på den. Der kører en vundlæg rundt lige nu, som lige har tjekket to biler. Vi er ikke engang mere end... Hvor langt er vi væk fra missionen? 500 meter væk fra missionen. Og jeg fik altså købt mig en cykel siden sidst. Og jeg var oppe og give alle mine ting, så det er simpelthen grunden til, at jeg vælger at give lidt mere livet lige nu. Nu gik de ud. Oh god. Der kører en ATV rundt dernede lige nu. Det ser ud som om der er rimelig mange, der gerne vil have fat i den her mission her. Jeg har en Silent Sniper, 3 max kill. Så... Vutnikken er parkeret lige heroppe. Men jeg kan godt lige tænke mig at vide, hvad ham... ATV'en han sidder henne. Der! Spottet. Nu skal jeg ned, eller så pikker de andre på mig. Det bliver skudt helt vildt. Der er mere end en. Det ser ud, som om de tjekker biler og sådan lidt. Wow. Jeg håber, de skrider. Fordi at... Jeg er i midten. Det er sandwich, det her. Jeg er i midten. Der er nogen foran mig, der er nogen bag mig. Dem, der skyder helt vildt foran, det er... de har parkeret lige her. Det er AIS nemlig. Der er sgu en død her. Lad mig lige se, om vi kan få... kigge på den anden her, fordi at... den her sniper, den er fuldautomatisk, det vil sige, at jeg kan faktisk spraye med den. Jeg tror det eller ej, den her, den fungerer. Mega godt. Jeg håber ikke, der er nogen, der hørte den lydløs. Som i hvert fald ikke var specielt lydløs. Han var ikke død. Han var ikke død. Eller hun var. Det var derfor, jeg ikke kunne loot. Nu forstår jeg det. Men det ser ud, som om der kun er en her så. Wow. Okay, lad os komme afsted så. Wow. Der er nogen, der bygger base der. Hold nu op, mand. Se, det er spændende. Det er spændende. Men den her Vutnik her, den er altså masser af penge værd. Så er spørgsmålet. Kunne det ikke være, at man lige skulle tage og kigge på dem herovre? Jo. Men allerførst, der skal vi afsted. Vi skal have solgt den her. Og så vender jeg tilbage.
Nu sidder jeg og spekulerer lidt over alt det her, for den base dernede, den var jo okay stor. Så tænker jeg, der må godt nok være en stor gruppe dernede. Så det kunne være, at vi lige skulle over walkie-talking lige få fat på Fagerby, Fisken og Ditlevsen, hvis de er herinde. Det er jo en del af mit squad, som jeg spiller med. Men allerførst, der tror jeg lige, jeg vil ned og have solgt den her, og så må vi lige se, om de er parat, eller om de er i gang med noget andet lige nu. Om de er ude at finde mad, eller om de er ude at finde våben. Der er en masse ting at lave jo. Men det ser ud som om, at det er i hvert fald ikke, det er ikke én mand, der har bygget den base, der lige skød derop. Den var utrolig stor. Jeg nåede lige at få et billede af den. Kan I se her? Den var okay stor. Det har taget lang tid at bygge den der, og serveren har ikke været på super lang tid, så. Så det er helt klart en gruppe, der har arbejdet hårdt på den base der. Det er ikke for at komme og ødelægge deres og knuse deres drømme, det er det ikke, men de skød på mig. Og jeg havde sådan set ikke gjort noget. Jeg havde faktisk ikke gjort noget som helst. Så nu vil jeg lige op og måske, hvis det er en mulighed, snak til dem. Hvis ikke, giv dem en lærestreg, fordi jeg synes ikke, det er i orden. Rigtig mange gange, så er det sådan, at tingene er. Det er ikke rigtig noget, man lige kan ændre på i DayZ. Det ville vi ønske, at det var sådan lidt mere friendly-baseret, men jeg spiller det på den måde, og det gør alle andre også. Jeg har mit squad, dem skyder jeg ikke, og jeg har mig selv. Og alle andre, de er ikke super vigtige for mig, fordi det gælder om overlevelse. Alle vil gerne have fat i lootet, og det kan alle ikke. Så derfor kæmper man om at få en bid af kagen. Og derfor, der er den verden her, som den er. Vi skyder hinanden for at overleve, for ikke selv at blive skudt jo. Men vi skyder også hinanden for at få de bedste levevilkår. Med det sagt, så mener jeg, at være rig på mad, være rig på våben. Holy shit. Der er en base lige der også. Det ser virkelig ud, som om folk de bare er i gang herinde. Kalder Fagerby, Fisken og Ditlevsen. Hvad er der? Ditlevsen her. Fisken her. Jeg har spottet en base tæt på missionen. Få skaffet mig en hudnik og så videre der. Er I klar til at komme og give dem en skalle? Hørt. Kommer. Vi er på vej. Skifter. Modtaget. Vi mødes på koordinater, jeg sender. Vi aftalte alle sammen at mødes i Starry. Mig, Fisken, Fagerby og Ditlevsen. Vi skulle ud og have fundet ud af, hvad det var for et træhus, der var bygget lige ved siden af missionen. Jeg sidder lige bag slå. Ja, der er sådan en plads bag chaufføren. I see. Jeg har to radioer. Og nu skal vi bare lige på, at vi ikke har halvdelen af Starry efter os. Jeg har smidt DMR ind, hvis der er nogen af jer, der bruser den ind. Jeg ved ikke, Fisken, jeg har også. Jeg smider også lidt på, hvis der er nogen, der vil have det. Den er sådan set bedre, end man regner med, den der. Men hvor ligger den i forhold til Stash House og sådan noget? Har vi nogle koordinater på den? Eller har du skrevet det? Ja. Nu skal jeg lige ud her. Jeg har ikke de præcise koordinater, men det er cirka 81-57. Det er der, den marker for dig. Okay. 700 meter. Lige ved siden af Stash House. Så er vi altså rigtig tæt på nu. Det skal nok blive sjovt, det her. Der er ære lige ved siden af. Nu er vi kommer ind fra den vestlige side. Lad os stoppe her. Kom ud. Ikke sprint, drenge. Sprinter nu. Okay. Yes. Ja, de kan ikke se os, når vi kommer over bakken her. Vi skal også nogen ud på den vestlige side, okay, tænker jeg. Så det vi skal nu, det er at komme op i den base her, lige se, hvad der sker. Hvis det er, at vi kan skyde nogen, så gør vi det, fordi... Holder en grøn og en rød bil nede bagved os. Ja, de har holdt der længe nu, faktisk. Men det vi egentlig skal, det er så bare at få den wrecked, og... De har en kæmpe træbase. Den er kæmpe stor. Så... Jeg tror altså, det er en rimelig stor gruppe, der har valgt at bo sig. Det er et underligt sted, men... der bor de. Så lad os lige... Take it easy. Vi cannot fire.
Hvem går hvilken vej her? Jeg tænker Randi. Jeg tænker bare, at jeg tager Farby med herover til venstre. Og det vil du også til den forhold, ja. Er det ikke? Jo. Oh shit. De skyder. Wow. De skyder mod Stash House. Ja, yeah, guys. Nej. Det er basen, der skyder mod Stash House, tror jeg. Ja, det er det også. Den er i hvert fald taget nu. Den er ikke taget, før der står nogen på Stash House. Og har klæder den. Så vi er ikke alene her. We are not alone. Ja, træ basen i sigte. Nordøstlig retning. Pas godt på det hen, vejen. Du bliver skudt helt vildt. Der er en basen, han pikkede op. Der er en basen, han lige pikkede op. Yep. Jeg holder øje med den der her i dag. Stop den her. Jeg holder øje med basen. Han har set os. Jeg kan se hans hoved, nemlig. Jeg begynder at løbe rundt om. Han har ikke set os. Tag et skud på ham. Over igen. Over i basen. Jeg kan ikke skyde. Mit aim er alt for shaky. Også mit. Okay. Håber, han sidder I klar, så skyder vi. Jeg løber rundt. Han gik ned. Spiller, hvorfor lige foran mig? Spiller med! Jeg ramte ham. Han er død nu. Det er Moxie! Det er Moxie! Ja, det er Moxies base, det der. Moxie! Jeg kan ikke se træbasen. Men jeg fik Christian Poulsen her. Jeg stiller rød ud på den mark derude. Åh, han kom løvende lige hen mod mig, mand. Ser ud til, at Moxie han ikke var bandet, så... Jo, jeg dræbte ham. Jeg fik et bandit kill. Gjorde du det? Nå, jeg synes, jeg har fået den. Bil nede ved! Stash House holder. Jeg kan tage et skud lige om 2 sekunder, når mit aim bliver stabilt. Bare ikke lige helt, jeg kan finde ud af, hvorhen den mission den er. Den ligger hernede, lige ude foran hovedet mig. Kom, så går Fabio. Han er ude af bilen. Han sidder bag bilen. Jeg sidder op ved en rød bil. Ja, kig lige ned der. Jeg bliver skudt efter. Bliver du her, Fabio, eller hvad? Hvad? Du fik en! Ej, du løber også ud. En med. Han kører væk i bilen. Mig og Fabi, vi er lige ved siden af der sidder og skyder ham, så er det underligt. Det er mig! Fuck, det lyder underligt. Du blev skudt op til højre for mig, slået det der. Jeg ser det godt. Nej, jeg er lige bag dig. Fundet dig. Du blev skudt op til højre? Ja. Jeg ved det godt. I know. Hvor er træpassen henne i forhold til os? Den er... Hvor er den derovre? Ja. Ja, den er derovre, ja. Fik vi skudt Moxie. Men ja, der blev skudt lige op til højre. Her er bilen! Bilen kommer! Jeg hører den. Get to cover, man. He's going for it. Han tror, bilen kommer herhen. Ja, han kører. Jeg kan se, ja. Hvem er skyde bilen? Nej, for han kører ud i Europa. Han stopper der ikke. Han kommer ned mod basen. Jeg havde noget af lige med. Han kører ikke herhen, da. Nej, men jeg tror, han prøver på at finde ud af, hvad er han. Jeg tror, han spotter for hans venner. Ja. Husk på lyden bagved også. Jeg har bagved også. Got it covered, man. Oh, den flyver det biler. Godt nok en lortesniper, den har jeg fået fat i. Tak for HK. Er dig her? Yes, super dyb. Skal vi lige passe på, at han ikke kommer og sniper mod os? Vi kan nærmest ikke være bekendt at gå ind i den base nu, når vi ved, hvem det er, og det er en ally, men Har du tjekket ham, at skud herovre? Nej. Vi kan jo godt løbe ind og skræmme dem lidt. Godt gå ind og finde ud af, om der er flere derinde. Han havde sådan en DMR på sig. Der løber en derovre. Med basen, eller hvad? Klokken 12. Banen er 3 derovre. Banen er 3 derovre.
Jeg sidder og laver friendly dance. Jeg er ramt. Ramt. Bilen kommer her! Bilen kommer! Ramt. Der er en sort nisa med. Vanity dude, han står stadig over i treeline over til din venstre. Bag dig nu. Herover hvor jeg kigger. Ja, det er der løs rundt. Ja, han skyder! Kom i cover. Er I over bilen? Ja, vi skal back up bilen. Prøv at få jeres frem, samtidig med den skyder efter. Jeg ser ham. Jeg er blevet tilbage. Kom op og bakke ned. Han kommer fyrende mod os lige nu. Jeg prøver at holde det højt. Han kører rundt ned under. Og vi er trapped. Ja. Zombie. Skyder zombie. Han kommer ned fra. Han kommer ned fra dig. Han kommer nu. Jeg er nede. Jeg er nede. Jeg har kun en conscience. Jeg ved ikke om han døde. Døde der nogen? Jeg er død. Jeg blev ramt af bilen, røg over 50 meter væk fra stedet, hvor jeg stod. Og mine venner blev nødt til at slæbe mine ting tilbage i bilerne. Det var meget blodigt, og jeg blev ramt rigtig hårdt. Men alle de andre overlevede. De fik dræbt alle på stedet, fik ryddet basen og fik ryddet missionen. Vi vandt den. De andre fortsatte hjem i basen for at få et hvil efter dagens mission. I morgen gik det løs igen. Okay, så Farby han er droppet af på bakken heroppe. Der er spottet en Nissan, der ligger op på bakken et eller andet sted, og vi tænker lidt, at vi ved, at der er nogen, der skyder med den her AI-mission her. Den ligger cirka der. Der sidder nogle AI's og sådan lidt. Så cirka heroppe, der er parkeret en bil. Nu er jeg lige kørt herhen for at spotte heroverfra. Her cirka ligger fjenden. Far bliver smidt af derude et eller andet sted. Så vi kan spotte ham. Ikke rigtigt. Jeg fortalte ham, at man skal gemme sig godt, så... Men nu skal jeg hjælpe ham med at kigge efter fjenden. Du kan spotte en, han løber frit ud på marken. Han tænker, at der er fri bane nu. Han står med en sniper. Det er en sniper. Han løber hen mod... Lad ham komme ned til jer, Eisen. Løber hen mod Nissan. Oh god, der er to. Der er to. Den ene står og looter teltet. Der er to. Står ved gyrokopteren og Nissan ved et telt i en pine tree. De løber videre hen til Nissan. Jeg har ingen idé om, hvor de er. Hvor er det der blå factory? De vil ikke ind i Nissan. De løber over mod dig. De løber over mod dig. De løber over mod dig, dude. Jeg bliver her bare. Jeg ligger to bare. To civilian clothing. Store guns, de har den ene i hvert fald. Den anden. Det er svært at se. God, er det en bandit? De løber der ned af nu. Målrettet, de skal ned til den mission. Vi kan bare lade dem komme der lidt derned af. Ja. Jeg ved bare ikke lige, det er ikke super godt skydning jeg har hernede fra. Nå, men jeg kommer til at have en bedre spot, fordi hvis de kommer op fra mig. De er dernede nu, de er meget tæt på missionen, dude. De kommer ned fra syd af. Ned ad bakken nu, simpelthen. Jeg har mistet visual. En helt tredje? Der kommer en helt tredje, dude. Holy fuck. Wow. Tre personer. Skal vi tage tre personer ud? Really? Jeg har mistet visual. Jeg har heller ikke noget visual. Visual på en. Gemmer sig lidt ind i de skove der. Der løber en her. Der løber to der. I got them. On sight. Skud. Jeg har visual på alle tre nu. Visual på alle tre. Nu lægger de sig ned. De alle sammen lægger sig ned, undtagen en. Wow. Jeg er i tvivl om... Er det ved missionen? Ja, lige ved siden af, dude. De er på missionen. Okay. Der ligger en di ved sådan en sten... hvad hedder sådan noget? Jeg håber, der er en af dem, der døde der. Der er i hvert fald en af dem, der døde. Det er en stor M107 sniper, dude. Den ene har. Sigter mod sine kammerater. Sigter ikke engang mod missionen. Ja, den ene croucher. Helt nede. Jeg kunne skyde ham her, men så vil vi afsløre os. Allerede. I don't know about that. Okay. Den ene prøver at gå lidt tilbage nu. Den anden crasher hen mod
stenmuren. Åh, hvor skal han hen? Where you going, man? Where you going? Der er du. Okay, nu løber han tilbage. Nej. Hvad vil han? Han løber op imod bakken igen, mand. Hvorfor gør han det? Hvorfor gør han det? Lost visual. På alle. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan komme udenom den. Lost the visual. Jeg kan se om den ene, jeg kan se om den ene. Ja, hvad har han? Du skyder ikke? M107. Jamen han står langt tilbage, gør han ikke? Nej, han ligger bag sådan en sten. Ja, sten dige. Hans ven ligger tættere på dig. Jeg ved ikke, hvor er du henne? Ja, jeg ligger 200 meter fra dem. Der er to af dem, dude. Ja, men der er også en helt tredje, har jeg sagt. Det er ja. Bare, jeg ved ikke, om det er ham, der er blevet skudt. Nej, der er stadig to af dem. Nej, der er stadig tre af dem. Okay, stadig tre. Modtaget. Ham med M107, ham kan jeg tage ud nu. Så fatter de intet. Han ligger og søger til sniper over mod missionen. Ja, det er med. One shot, headshot. Lige om lidt, så skyder jeg sammen der med M107. Tror du ikke, det vil være nemmere, når de først er nede på den der... på det site der? Det er bare, ja, altså, det vil være klogest at skyde, hvis jeg også skal se en. Jeg kan altså ikke se nogen lige nu. Jo, nu ser jeg en. Lige om to sekunder, så har jeg kun 5 shot på alle tre. Det er altså virkelig, virkelig svært for mig at skyde ham, der sidder. Nu rykker han så også, altså. Han rykker sig, der er en masse træer herfra, jeg kan sgu ikke se ham. Og nu går han tilbage. Han trækker sig. Jeg skyder ham der nu. Nej. Hvem er det, du skal til at skyde på nu? Jamen, det er der helt tilbage. Hvis du lover mig, at du fucking ligger i cover, så de ikke har noget at gøre. Jeg ligger i så meget cover. Det skal du gøre, eller så er du fucked, dude. Jamen, jeg ligger i cover. Når du siger, du ligger i cover. Jeg kan kun lige se en, og det ham kan jeg nærmest ikke engang se. Jeg ved, hvor han er. Han er lige her. Men, yes. Han er død. What, dude? Really? Jeg hørte ikke engang skuddet. Om det er den her udstød. No der er kun way. En tilbage. No way, dude! Går du yder med cover, dude? Skyder han på dig nu? Nej. Det er mig, der bliver skudt lidt. Jeg tror, han ligger der omkring, hvor jeg lige skød. Men nu tager jeg vunden ikke nyt. Så kommer jeg ned til dig. Og så spotter vi ham. Han har lidt svært ved at skyde mig, nemlig. Når jeg kommer i sådan en spand her, så... Jeg bliver skudt efter mig. Jeg kommer. Giv mig en information. Koordinater hurtigt et eller andet. Så kommer jeg. Jeg er skudt ham. Det er jeg, der skyder. Nej, jeg er skudt ham, der skyder på mig. Han er død nu. Thijs G, man. Well done, bro. Bare kom over. 3,5 kills. 3 kills? Ja. Så tag lige AI'st. Jamen, jeg ser det lige her på bakken i hvert fald. Der er to lige på den der bakke. Ja, jeg ser dem. Har du lootet dem? Nej, overhovedet ikke. Super. Så fylder jeg bare i. Fucking shrek, man. Damn! DMR, dude. Briefcase 2C. En green key til et eller andet. Sexy man, sexy. Green key, det er til en af de ting, der står derop. Ja, 100p. Han har ikke noget sin backpack, ham der med snorgømmene. Det der, det var fedt. Jeg fik ikke engang lov til at skyde nogen, men jeg spottede. Ja, du spottede fucking godt for mig. Det er fucking vigtig ting. Så sweet. Oh,
Ja, nu skyder de. Jeg er ludfærdig, ham der ligger her. Hvad skyder de på? Der er et tråd. Tag mod, mand. Jeg er i gang. Giv dem lige en tur. Ja. Nej, vel han lige løb. Hey, nu faldt han død om. That's everybody. Okay, dude, så er det eddermame bare loot, og så er det bare afsted nu. Nu kommer du ned og finder en M107-sniper i i Jonna her. Så kører vi. Hold kæft, mand. Våben og våben og våben og det hele, mand. Mm. Godt arbejde. For satan da. Lige meget. Godt spotter. We got this. Efter Farby han har skudt tre mand, og vi havde fået en hel AI-mission, så var vi godt gearet og havde en masse våben, vi skulle have solgt. Så derfor tog vi til Starry for at sælge det hele. Hvis du laver de her bombehoveder. Lad os komme i gang med at sælge våben. Ja. Efter at have solgt så mange våben, havde vi selvfølgelig en masse guld, som vi skulle transportere hjem. Det var så småt begyndt at blive mørkt også, så vi besluttede os for at sove i basen. Og blive klar til i morgen. Okay, så vi er på vej til endnu en NATO-mission her. Farby, han ligger ned og gør sig klar til kamp. Vi kan høre en masse skud og en M107, så vi ved godt, at de gutter, der er heroppe, de er ikke for sjov. Det var M107'en, vi lige blev affyret med der. Hvis I ikke ved det, så M107, det er en sniper, som ser således ud. Den er vanvittig, men ikke en af de mest vanvittige sniper i dag. Der var den onde krig deroppe. Ja, helt vildt, helt vildt. Der holder en SUV her. Jeps, den lader du bare være. Det betyder... Ja, det er dem der er der. Dem jeg kæmpede mod tidligere, så. De skulle være lige her, dude. Og jeg tror, der er mere end en. Ja, der er en af de to gutter der har den der SUV, der er død tidligere. Dude? Ja, ser du en? Er den låst? Eller er den ikke låst? Eller hvad er der? Den er ikke låst. Fint, så tag den og kør. Don't let them hear it. Nej, hjulet er sprunget. Okay. Jeg ser en af dem. Jeg løber meget langt væk. Der er en bil hernede, der lige er sprunget. By the way, jeg har to granater, så... Oh shit, yeah. Shit is about to go down. Shit is about to go down. Ja, de løber hen til missionen. Jeg går ind i tree line lige ved missionen. Bliv der og kæmpe deres bil, Farby. Jeg har ikke brug for dig. Jeps. I don't need you, man. Oh god. My fucking god. Der er en mere armet SUV herovre, tror jeg. Jeg synes, jeg spotter. Eller er den armet? Jeg tror... Nu tager de trucken, dude. Nu tager de trokken. En mand forlader stedet. Hvorhen? Mod dig. Nej, det skyder. Dig, der skyder. Ja. Han har fået nogle test nu. Nu er det dig. Nu er det dig, homie. Ja. Så skal vi være sikre på, at der ikke er stående mere her. Okay. Der er ikke flere. Jamen, det er ikke trøjen, han er stoppet. Der er enten en eller to i den truck, der er dybt. Der kan være mere end en. Beware. Be the fuck where, man. Jeg ser ham. Han kører igen, dude. Han er en. Jeg er rimelig sikker. Der er en skyder. Ja, jeg dræbte ham. Good job, bro! Nikolaj was killed. Var han virkelig kun en? Jo. Really? Men det kan godt være, der er en, der hopper ud, fordi han stoppede i sådan lidt tid. Ej. Men det tror jeg ikke. Rimelig sikker på, at der kun er en, for jeg synes, jeg har spottet rimelig godt efter det. Og ja. At der kun var en, så lad os sige, at den her den er sikker, men yep. Stadigvæk skal vi lige passe en smule på her.
This seems like a win. Så han tænkte lige, at han kunne være hurtig. Det samme gjorde vi, men han kom først. Han havde en M107, du. I know. Det var det, jeg sagde. Der løber en bag dig. Fuck dig. What the fuck, dude? Check dog trucken næste gang. Ham der var totalt dum. What the fuck? Der var to. Hvordan så du ikke ham, Farverby? What? What the damn hell? Satans. Kig den igennem næste gang, mand. DMR. Jeg troede, du trollede mig. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Ham der her var eddermame med dårlig gear. Hvad har vi i trucken? Må jeg høre? Ikke en skid. Jeg fik to nøgler af ham der. Manglede. Ja. Jeg har to hjul på ham, at du lige looter os. Jeg har også to i backpacken, tror jeg. Okay, man. Du må godt nok have smadret den her truck her. Ja. Nej, jeg kan ikke. Der var ingenting i trucken. Kan du ikke låse den op? Nope, jeg kan da ikke låse den. Nå. Så er det nok ikke deres. Jeg kører lige tilbage til missionen. Cannot fire. Ja. Og får en masse ting smidt i det her. Jeg tror fucking meget, du trollede mig der. Overhovedet ikke, mand. Ja. Vi kunne have været død på det bare. Der, hvis ham der, han var unormalt dum. Men ja, jeg ved ikke lige. Han løb ud, selvom du stod bag trucken og lootede den. Han må ikke rigtig have snakket sammen med sin kammerat, det er helt sikkert. Det er da forunderligt. Vi kan 50 våben med den truck her, så det er bare om at fyre i nu. Ja, vi skal vel bare over og sælge den der SUV der. Ja. Tæt på missionen fandt Farverby en armed SUV. Altså en SUV med gunner på. Jeg havde fyldt trucken helt op med våben, og nu var det altså bare sted til Bash, hvor vi skulle sælge det hele. Men det gik ikke helt som forventet. Så fik vi loadet hele trucken med en masse våben ned fra missionen af. Der er en masse guld, vi kan få ud af det her i hvert fald. Farverby, han fik skaffet en armored SUV, som vi af en eller anden grund ikke kan finde nøgle til nogen steder. Jeg forstår ikke helt, hvordan nogen af dem, der ikke havde en nøgle, der passede til den. Men den skal vi have solgt nemlig inden restart, fordi når der har været restart, så låser den automatisk. Sådan er det med alle købte biler. Så det er om at komme op og få solgt en hel masse nu. Og så bare blive stinkende rige. Ja. Vi skal bade i penge i aften, Fabi. Hvad med jer? Vi bliver beskudt. Hvorhen? Jeg er død. Eller jeg er pænt. Hvorhen? Jeg skal lige bandage. Info. Jeg er klar til koordinater. Den ligger om bag det 25.50. Du er et granat om bag det der sten, de der. Modtaget. Back off, bro. Back off. Fortæl mig, hvor god den er. Jeg er 1500 meter, ikke? Det granat! Dobbelt granat! God. Det er ikke langt nok. Coming! I'm hurt, bro. Ja. Jeg tager lige noget MA her. Det her, det er fucking crazy, man. På vej hjem til basen. Hvem render rundt ude på sådan en mark her? Råb til ham. Står og skyder, man. Hvordan kan han det? Hvor er han? Er den sten, du kigger bag nu? Ja, den sten, jeg kigger lige på nu. Jeg er 1 kilometer væk. Det er jo din SUV er armet. Hop dog ind og kør ned. For fuck's sake. Ej, jeg er død. Jeg er død, dude. Jeg er død. Fint godt og grundigt der. Fik du ham? Ja, han er død nu. Nu skulle jeg altså cykle hele vejen tilbage, og jeg gav dem ordren om at tage til Bash og sælge det hele hurtigst muligt. Men af en eller anden grund adlød de ikke ordren. Så har jeg brugt sådan cirka nogle minutter på at cykle lidt, og jeg nåede rimelig langt, men der er stadigvæk 7 km til, at vi er ved basen. Det er sådan lige nu, at Raptor, du kan sgu lige selv forklare historien, hvad der er, der sker. Jeg har lige spottet en mand 20 meter fra basen, der løber rundt med en gun og venter på jer. Og det var faktisk en gruppe mennesker. Ja. Yeah. Som faktisk var der og stjæl SUV'en med gunner på. Det er lidt noget lort, yes. så når jeg kommer tilbage nu, jeg har fundet sådan en lort AK, når jeg kommer tilbage, så bliver jeg nødt til at forsøge at tage dem ud med den her gun, jeg har på ryggen. Det bliver eddermame svært.
men hvis jeg sniger mig nok ind, så skal det sgu nok gå. Raptor og Farby havde altså ikke adlydt min ordre, så derfor blev både trokken og SUV'en stjålet. Og det viser sig, at der er en gruppe på cirka 4-5 mand op ved min base. Op ved basen. 4 personer mindst. Ja. Der ligger 2 og sniper. God damn it, man. Og de bandits. Du er oppe på Skalka bjerget nu, altså det der pico. Ja, så skal du passe på, fordi der ligger en nede nogle pine trees. Ja. Hvis I ser mig, jeg kommer på en ural. Jeg sagde den. Du kommer sådan på en ural. Ja, ja. Jeg har haft speederen i bund. Han er på vej væk nu. Han løber væk af. Han løber ned nogle pine trees. Du skal til at passe på, han løber ned. Han løber ned af bakken. Han løber nord ned af bakken. Jeg er 2 kilometer på vejen af, jeg kører lige ud. Men du står der ind i halv gildeshoot, han er løbet væk, ned. Han er løbet nord fra basen. Nedad. En bakke. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Okay. Men de sagde, de kom tilbage. Dude, jeg tror altså, den trold. Jeg er 1 kilometer væk derfra. Jeg ser ingen nogen biler på vejen. Så pas på, fordi de kørte den vej. Og det så du også fra Aarhus, ikke? Jo. Jeg tror, jeg kan høre det. Hvad kører du i? Uran. Hey, De kommer nu. De kommer kørende mod dig nu. Jeg kan høre dem. De kører der i en blå Euro. Og en motorcykel, ligesom ja. Vi har fået fortalt. Kunne du høre og der, dem, der er kamp. De har ikke set mig, tror jeg. De har set mig. Jeg får nu skud. Han prøver at blive skudt gennem træerne. Der går sådan. Den prøver at flænke hele vejen rundt om. Jeg ramte ham. Han har ramt ham i Euro. Nej, Euro. Okay. Kan jeg få noget info, hvor du er? Han er godt ramt. Jeg ligger Prøv lige rulle. Euro kommer tilbage. Rulle lige, Fobby. Jeg ruller. Så er ikke dig. Krosserne kører langt ud på mange af hele modtaget. Hvor ligger der en? Hvor ligger der en? Okay, lige foran dig. Lige det pine tree. Hvis du kan se det der pine tree, du ligger i. Så er nogen ja. Langt væk. Han kigger næsten mod dig nu. Han ligger og kigger lidt mere til højre. Så kan du se ham. Han ligger over i pine tree. For nogle buske. Okay, ja. Kan du se ham? Den Ural der, den vil gerne. Nej, jeg kan ikke se ham, men jeg har godt en idé om, hvor han er. Ja, jeg kan rejse mig for at få et chok på ham, hvis jeg gider. Skal jeg det? Tag det, gør det. Du ikke dør. Han er død. Headshot. Godt. Første skud, headshot. Den Ural her, ikke? Den... Du, kan du se ham fra by? Nej, men det er... Du skal bare fortsætte fremad. Ja. Lidt mere til venstre. Jamen, jeg ved godt, hvor han er, du. Altså, men forstår du også ind i halv gildeshoot? Jeg ved ikke, om han har set mig ham der, det burde han. Var han kørt langt tilbage, den der... Ej, Juralen kommer kørende mod mig nu. Ej, okay, den rammer jo ikke. Forby, det er lige ned til højre. Jeg dør nu. Okay. Som dig og mig slow. Dude, jeg har bare ikke benene af ham der. Den Ural. Jeg dør. Nu kører han væk. Jeg er fucked. Jeg er virkelig fucked. Kom hen til cyklen. Kører ind igen. Jeg dør. Ej, han så mig. Der blev han altså ramt rigtig godt. Ja, du fik ham. Det var jo det. Ja, det håber jeg. Trokken er død, burde han være. Men jeg døde altså. Jeg nåede aldrig at komme tilbage og være en del af kampen igen, før den var slut. Foxy, Raptor og Farby dræbte dem alle. Vi vandt. Vi fik alle deres ting, fik dem transporteret ind i vores base. Og det havde været 3 hårde dage. Så nu skulle vi hjem og slappe af.